Men lad os se, om det ikke bliver Ritter Rabais tur denne gang. Mindre selvfølgelig, at Thor Lange han vil have en chance for at bevise, at han godt kunne mere. Det er Ritter Rabai, og hold da op! En kasse! Sikke dagens scoring! 6. sæsonmål for Ritter Rabai. Og der er altså glæde for alle pengene hos mandskabet i blot. Det der, det kan meget vel være det, der går hen og sikrer dem overlevelse. Definitivt hernede i NordicBet Ligaen, og de dermed kan begynde at se fremad. Hold nu op, et skud han får sendt afsted der. Den kan ikke sidde meget bedre end det der for Ritter Rabai. To angriber, der bringer lidt forskelligt. Her er det Berger, og så er det så altså tæt på, og i anden omgang, så er det Tobias Bæk. For tredje kamp i streg sætter han i nettet for Viborg. Han er altså blot 18 år, den her knægt. Det er i sandhed hans genbrudssæson, han er i gang med. Det er altså rigtig, rigtig flot spil. Første omgang Mikkel Akker ind til unge Sofus Berger. Og så står Tobias Bæk altså lige præcis, hvor han skal. Kan lægge den repost ind bag ved Niklas Dannevang. Lad os se, om det er nok for Viborg til at forvente den her kamp på hovedet og komme foran. Her er det Mads Åkvist, finder Berger. Berger lægger ind til skud, han får også trykket af, men Dannevang er på plads. Mads Åkvist tager meter ind til Berger, så ud til Mikkel Akker. Mikkel Akker, god skudfinde der, så trykker han af, men lige ved siden af Dannevangs mål. Munchsgaard trykker af, udmærket skud, og så går den altså i kassen. Sikke, der er et drop af Brandon Austin. Men man scorer jo ikke, hvis man ikke skyder. Det er hans 7. sæsonmål, Christoffer Munchsgaard. Nu har vi altså lige Jeppe Grønning nede og trøste den unge Tottenham lejesvend. Har så lukket 20 mål ind den her sæson, Brandon Austin. Blot et enkelt clean sheet. Den skal han simpelthen holde. Han får den pareret i første omgang, men fuldstændig skævt. Rammer lige bagdelen på Christian Sørensen, og så er det i stedet den anden vej. De er altså 4-4. Og Mads Åkvist, han skal altså slippe den der bold, men man må også bare sige, det er godt arbejde, Lukas Engel. Til gengæld også godt arbejde af Christian Sørensen. Berger ind til netop Christian Sørensen, men den bliver blokeret i anden omgang her, og den ligger næsten i kassen. Den bliver endnu en gang blokeret, og den snyder næsten Niklas Dannevang. Lucci, der vil lege med fra start af, får han altså også gjort. Og Tjul lægger den videre ud til Pierre Larsen. Forsøger at finde Rabai. Det er altså en helt fri bold, det der. Så skal den altså sidde i kassen for Ritter Rabai. Der skulle han have været dobbelt målscorer, men Brandon Austin kommer altså rigtig godt ud og gør sig bred i den situation. På bedste, eller med den bedste, Peter Schmeichel manér, får han altså afværget den der chance. Det bliver Åkvist, men ind ad skruet, der ligger den altså fantastisk for Viborg. Og så er de pludselig tilbage i det her opgør, og tilbage i den her oprykningskamp. Lars Kramer står fuldstændig fri, og kan med største sikkerhed her den der i kassen. Lars Kramer, der altså ikke var med i sidste kamp, på grund af karantæne. Her kommer han altså ind og puster liv i Viborg. Viborg har udlignet, så stillingen nu er 2-2. Achilles får lagt den ind i feltet, og derover ligger Tobias Bæk. Tobias Bæk, han får den sendt mod kassen, men Dannevang var i vejen. Det var tæt på for Tobias Bæk. Tæt på, at han altså kunne have blevet en sand helt.